in het direct. Er is no business like show, business like no business I know. Everything about it is appealing, every single traffic will I know. Nowhere can I get so happy feelings when I am stealing that extra show. Handicap Festival 2017, sådan Lars og Marianne. Bakkes plads, hvor jeg er færdig med at spille. Stod jeg træt og kold bag scenen og slappede af. Da jeg hørte nogen om det ganske stille. Og en vanvittig hund så på mig og sagde: Ej, du stille mand, vil du se mig med det samme møn? Og hvad er det, for jeg mener med det ord? Hvor man tager uden med sig i himlen. Den er sød, og den har været min bedste ven. Bedste ven. Den er kold og fin, og har lige været med. Hvis du må du spille med, så bliver jeg glad. Den her fest, den er bygget op omkring musik, samvær, forhåbentlig noget god mad også. Og I har allerede hørt noget god musik. Jeg kan høre, at Løvetand har været på, og Klub 85 har været på og givet den gas. Og der er masser af mere spændende til jer. Og det er det, den her fest handler om. Den handler om venskaber. Det handler om hygge. Måske nogle kærester, noget dans, noget musik. Og der er nogen, vi skal huske at sige tak til for at holde sådan en fest. Og det er selvfølgelig alle de mange frivillige, som har kæmpet for at sætte alle de her borde op. Og jeg ved, at de har konkurrence bagefter med også at tage dem ned hurtigst muligt. Så er der nogle sponsorer, der har været med til at sørge for, at der er lidt økonomi i det her. Og så er der især en, jeg er nødt til at fremhæve. Og det er Handicap Kronecenter, det er nemlig Lars. Og Lars, han står og gemmer sig lige herovre. Lars, kan du lige være lidt mere synlig? Den mand, der står her, ham kan vi takke for, at det her, det er en realitet. Og Lars, tusind tak for dit store engagement. Tusind tak, fordi du kæmper for den her fest. Der er over 2.000 mennesker samlet, når det er på sit højeste i løbet af dagen. Lars, tusind tak for din indsats. Skal vi ikke give ham en kæmpe hånd? Og så Lars, så står vi endnu en gang ved Handicapfestivalen. Det er faktisk lykke til mange slags. Hvor mange har du lavet, Don? 17 har vi lavet. Og du bliver ikke træt af at arrangere de her handicapfestivaler? Nej, altså, det tror jeg ikke. Nej. Det skal vi have i Randers uge. Hvordan kom du på ideen til at lave den første handicapfestival? Jamen, det var fordi, at der var noget, der hed Kontotellet, hvor vi fik herned på havnen. Det stod jo tom om dagen. Og da der ikke var noget for handicappet i Randers uge, så synes jeg, at vi kunne lave det der. Og så udviklede sig. Det må kræve en hel del arbejde at lave sådan et festival. Hvordan koordinerer du det med alle de frivillige, der jo skal være med til at få det til at lykkes? Nå, men nu er det jo en tradition, så alle de frivillige, de ved jo, at den og den weekend, eller undskyld, onsdag, der skal de have fri. Og tirsdag aften, så det er ingen problem at skaffe frivillige til det. Når du skal finde ud af, hvad vi skal høre, hvad ligger du så vægt på, hvad musikken skal? Jamen, jeg spørger de handicappede, hvad de bedst skal lide, og der er Candice jo helt klar nummer et, og så nævner de i flæng, for eksempel Grand Prix og Gasolin, Fifi Dong og det der. Så det er sådan set dem, der bestemmer lidt. Er det svært at finde sponsorer til sådan et arrangement? Nej, det går. Det kan lige gå. Det kan. Bruger du meget tid på at være rundt og finde de her sponsorer? Nej, de fleste har jo været med i mange år, jo, så det er lige lidt hilsen til dem, så får vi jo gerne et OK. Nu hørte vi jo borgmesteren holde åbningstalen og rose dig. Betyder det skulderklap for borgmesteren meget for dig og for det arbejde, I gør? Jamen alle, der synes, det er godt, vi laver det, er vi jo glade for. Det betyder meget. Men det, der betyder også meget, det er jo, at der møder nogen op og nyder musikken. Føler du, der stadigvæk er et stort behov for den slags festivaler her? Ja, det er der. Det vil der altid være behov for. Det er jo Randers uge, så de skal jo også til fest. Kan vi forestille os, at du vil fortsætte de næste mange, mange år også, når vi når 30-års jubilæum? Vi håber at kunne få 20-års jubilæum. Det ville være rart. Men nu må vi se. Det er en kold
tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men vi har det af nogenlunde her, her på Østergasværk. Ja, vi har ikke flere penge og ikke mere øl. Har det her været sådan længe? Gå ved, om det nogensinde, nogensinde holder op. Men vi har da lange Louis, og han spiller gasolin. Men om der er, hvor det klikker, så drikker han en lille flaske, en lille flaske brændevin. Og det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men vi har det, der er nogenlunde her, her på Østergasværk. Er I klar? Ja, det er en kold. Men det kan lægge meget, meget højere. Ja, det er en... Jamen det gør jeg, fordi det er rigtig hyggeligt, og vi har det rigtig sjovt, også frivilligt. Det er en god dag, og vi vil gerne støtte op om Lars' initiativer. Hvordan er du kommet ind i det her? Jamen det har jeg faktisk igennem min svigerfamilie, som har hjulpet her i rigtig, rigtig mange år. Hjulpet Lars og også sponsorerer Uwe Lars ude i Handicapcenteret. Og det er en tradition, at vi tager fri fra arbejde og tager ind og hjælper onsdag i Randersugen, sådan at de handicappede, de har en rigtig god dag. Har du selv nogen relation til folk med handicap, siden du har valgt at gå ind i det her fyldende? Nej, det har vi faktisk ikke. Men vi synes stadigvæk, at det er et godt formål, og vi synes stadigvæk, at det Lars gør, det er fantastisk, og vi vil meget gerne støtte op om det. Hvordan er reaktionen hos de handicappede, når de kommer her? Er det noget, de synes, at glæde sig til? Helt vildt. Altså, for nogle år siden, der stod jeg også i baren, og det, man kunne kende ansigterne, der kom, og de kom op til baren, og de var glade. Det, man kan se på dem, at det er noget, de har glædet sig til i et helt år. Det er den dag, hvor de har en stor fest, og jamen, og så bare se dem. De er bare så glade mennesker, og de har det bare skide sjovt, og de slipper alle tøjlerne. Hvordan har du mulighed for at komme her? Du har jo fast arbejde. Jamen, jeg tager fri fra arbejde, og det har min svigerfamilie, det gør de også. Vi tager fri fra arbejde, og så tager vi en dag herinde. Og så Lars om aftenen, han giver en god gang aftensmad, og som tak for hjælpen, og det er helt fantastisk. Det er et godt sammenhold, vi har. Så på den måde er det også en fest på jer bagefter i hvert fald? Helt sikkert. Helt sikkert. Vi skal selvfølgelig bare arbejde i morgen igen, men det er sådan, der er nogle af dem, der møder vi jo kun den her en gang om året. Og det er ligesom om, at vi er væk fra hinanden et helt år, og når vi så mødes, så er vi bare i samme båd og samme klike, og så hygger vi os, mødes om aftenen, får noget godt at spise og har det sjovt. Og så ses vi igen næste år. Jeg kom til verden på femte sal. Min far var tosset, min mor var splinter gal. Men da de kørte væk, sagde jeg tante til mig. Wow, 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 hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, røg på fabrik og fik mavesår.
og så en dag sparkede bossen mig ud. Wow, wow, wow. Hvad gør han så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik ned. Jeg fløj afsted, fra sted til sted. Og gades løse fugle, de fløjtede og sang. Wow, wow, wow. Hvor skal vi hen, lille du? Ja, vi skal sgu da i Randers og alt, ikke? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Så i dag gik jeg op til ministeren og sagde: Gå der, for de fødder ned og sagde: Hvad den er. Hvad kan du se, at det hele er med og fuldstændig kartoffelos? Så hvad gør de nu, de gamle skruer? Men han grinte bare og sagde: Dej, du ved, at man er der går langt op og i vold. Wow, wow. Så det gør vi nu, lille du. Ja, vi gør. Der er fuld hus hver år, og hvis Lars på et tidspunkt stopper, jamen hvis det går videre, så er det med garanti også fuld hus derovre året efter. Sådan er det jo. Altså det her, det er en kæmpe succes, og det har det været i rigtig mange, mange år, som du siger. Det startede nede på i Kontoteltet nede i Randers. Nu er det i Randershallen. Jamen, det er jo en kæmpe succes. Man kan se mange ting i eksempelvis Randersugen, der er faldet fra og kommet til i de foreliggende 20 år. Men Handicapfestivalen, den er stået ved. Den samme dag, det samme tidspunkt i så mange år. Så det er helt klart noget, der kan fortsætte. Yeah.
lad det aldrig ske igen. Du vandrer vi på stederne og stammes gamle mænd. Du synger op til stjernerne, lad det aldrig, lad det aldrig ske igen. Efterhånden spillet her i Randers til Handicapfestivalen? Jeg tror næsten, at vi er med alle samtlige 17 år hernede. Vi starter nede i et telt nede på, på havnen og er fulgt med op i arenaen heroppe. Så ja, jeg tror næsten alle samtlige 17 år er. Hvad får jeg til at vende tilbage igen og igen? Naturligvis skal arrangøren bede jer om det, men hvad er grunden til, at I gerne vil være med hver år? Jamen det er jo den her stemning der nede i hallen og nede i arenaen nede, det er jo den her respons vi får fra publikum nede, som gør det til noget helt unikt og en helt fantastisk fest dernede, og derfor stiller vi gerne op år efter år hernede, og vi synes det er fantastisk at spille hernede, og alle folk de kan vores sange. Jeg har også bemærket, at du er også rigtig god til at lade de handicappede komme op og være en del af festen på scenen. Er det noget, jeg kunne mærke som en slags efterspørgsel gennem årene, eller er det bare en idé, I fik engang? Jamen, jeg ved jo efter mange års forhold, eller gennem mange års erfaring, at de vil rigtig gerne op og have lov til at synge sammen med os. Og jeg har ikke nogen berøringsangst, jeg giver dem gerne lov til at komme op og kramme lidt og synge lidt sammen med os. Og de elsker at synge med på vores sange og kan alle teksterne udenad, så jeg synes bare, at det giver ekstra kolorit på festen, og jeg tror også, at de andre publikum synes, det er sjovt, at vi lige pludselig laver sådan et stort fælleskor på scenen, og dem, der på scenen, de elsker det. Nu er det samme mand, der igennem 17 år har stået bag Handicapfestivalen og fundet sponsorer til den. Hvad tænker du om sådan nogle ildsjæl her, der uden at tjene penge på det, bare sætter sådan nogle store arrangementer op år efter år? Jamen det er jo fantastisk, der er sådan nogle ildsjæle, og det ser vi jo gang på gang, når vi går rundt og spiller i de forskellige byer. Det er som regel tordenskjoldsoldater, der år efter år arrangerer de her ting her, og jeg synes, det er helt fantastisk, at nogen tager teten og ligesom gør det og arrangerer det her. Det er et kæmpe stykke arbejde, der ligger bagved, og jeg synes, det er fantastisk, at nogen vil bruge tiden på det og bare gøre det. West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country road, take me home to the place. Candice er jo nok en af landets travleste orkester. I spiller, jeg ved ikke hvor mange dage om året. Og I spiller vel også næsten på alle tidspunkter. Når stemmen ikke er blevet træt, og når man ikke er blevet træt som person, når man har så mange koncerter i løbet af et år? Jo, selvfølgelig kan man godt blive træt. Vi har stået mange timer. Vi har faktisk lige haft det uge 29 her midt i sommeren, hvor vi kørte 3350 km og sad 48 timer i vores banebil. Spillede 5 koncerter i en koncert i Sverige, en i Norge og 3 i Danmark. Så jo, selvfølgelig bliver man træt, det gør man det, men hver gang så kommer man et nyt sted hen og møder nye glade folk, og det giver noget energi, og når så lammeren bliver tæt på scenen, så kan man så ikke lade være med ligesom, at leve sig ind i festen. Så, men vores travle periode, det er jo altså om sommeren, det er meget fra påske faktisk til efterårsferien, hvor vi spiller rigtig mange job. Der er mange, mange job midt i ugen, hvor vi spiller alle mulige forskellige sommerfester. Så hvor der er meget om sommeren her, det er der. Det er vi glade for. Det er det her liv, vi gerne vil leve. Det starter som vores hobby, og som bliver til vores levevej, og det er jo det bedste, der kan ske for en, og vi elsker det her liv. Vi skal have fat i sangen, der hedder Kærligheden Brænder! La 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 la, la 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 la,
Der er bald på koen, party, let og spise. Der er en fin servering og en lækker servitrise. Hun stod der med en vaffel, vanilje og pistache. Lignede en gudinde, der får mig i stase. Store brune øjne, jeg er fyr og flamme. Sagde, hvis du vil, kan du få mig med det samme. Tag mig som jeg er, kan du ikke se. Du er bare manden, jeg rigtig godt kan lide. Kan du lide at danse, danse en dans til mig. Jeg sprang ud på gulvet og trak af med dig. Hey! Kærligheden brænder, klap i dine hænder. Bid mig lidt i øret, træk mig hurtigt gennem bløer. Kom i mine arme, jeg vil gerne bære. Når vi står og danser, kan jeg ikke lade være. Ryg. Og Candice, det er det ved, er folkepensionen, når man er 67, eller hvornår? Nej, jeg ved jo ikke. Det er ikke til at sige, om det var 5 år mere, eller det var 10 år mere. Altså, vi er enige med hinanden om en bane, at vi skal have det sjovt med hinanden. Vi skal kan grine i banebilen, og vi skal kan grine med publikum og have det sjovt. Og også, samtidig også udvikle banen en lille smule hen ad vejen. Så hvis langt til det sker, så bliver vi ved, og så kan vi selvfølgelig også, at der kommer noget publikum og øver os, og det har vi så været heldige med indtil videre. Så, jeg tror, at det foregår nogle år, eller fortsætter nogle år endnu. Tak, fordi vi er venner. Tak for endnu en dag. Det er en dag, man bliver rigere af. Det er venner, som ja, man skal. En fest, ligesom sidst jeg var her. Det er helt fantastisk. I love it. For handicappede rundt omkring i Danmark? Ja, det gør jeg faktisk, og jeg elsker det, fordi man får bare så meget tilbage. De er så dejlige og positive og søde, så det er noget, jeg foretrækker. Det er så dejligt. Jeg synes, det er dejligt, fordi der er så mange gode sange at tage af. Så jeg har min yndlingsnummer, den fik jeg heldigvis lov til at synge i dag. Det er jeg glad for. Vi er ikke naturligt, hjertet hamrer løs. Når man er forelsket i en pige. Hvis man mærker kæmpe slag, så bliver man let nervøs. Det er kærlighed, der banker på en af ni. Er I klar? Og det siger boom, boom, og boom, boom med lyst. Det føles som en torden her i mit bryst. Ja, det siger boom, boom, og banker som det sand. Det hamrer, det banker dag og nat. Hvad er for dig til at komme her til Handicapfestivalen? Det er simpelthen på grund, jeg kan godt lide at komme til de handicappede så også, selvom jeg ikke er det. Men der er en fantastisk stemning her, og så Candice er der jo også. Og det er jo, for eksempel Randers, de laver jo meget for de handicappede også, og det kan jeg godt lide sådan noget. Hvor mange år har du måttet komme her? Jeg har været med siden de startede. Nummer 2 job i 89, ude på Låsby Kro, nej på Lindhård Kro. Der har jeg fået det Candice lige siden, så det er blevet til mange arrangementer igennem årene. Jeg kan stadig undvære den musik og deres. Hvad er det vigtigste ved at komme her? Det er musikken, eller det at møde andre, eller hvad er det, der du lægger vægt på? Altså det er både musikken og så møde andre. Jeg har jo fået en masse Candice-venner rundt om i hele landet, selv i Sverige og Norge også, på grund af Candice. Så det er simpelthen en livsstil for mig. Jeg kan ikke komme nogen steder, inden jeg kender nogen, og det er bare dejligt. Og man går hjem der og har det bare godt, når man kommer hjem. Mødt alle de gode mennesker. Det er simpelthen bare oha. Så det her med at lytte til Candice og følge Candice rundt omkring, det er altså meget mere end blot musik. Det er det. Det er også personerne selv.
fordi det betyder også meget, hvordan de er, og de er nemme at snakke med. Der er jo forskel på kendelser som måske andre, ikke? De er nemme at snakke med deres fans. Man kan komme hen og få autografer der og snakke med dem og tage billeder og sådan nogle. Det er jo et hav af, ja, det er derfor, de er så populære også, hvad fansen der. Nu du er her, bruger du så også tid på at lytte til de andre bands? Jo, jeg bruger også tid til at lytte på de andre band. Men mest Candice. Det kommer an på, hvem der er. Jo, nu det var Kim Lassen der med ekstra band der. Men det er fortsatvis Candice og så den stop musik. Og så kan jeg godt lide at høre Jakob Haugaard. Han er fantastisk til at underholde her ved de handkampfesten her. Jeg kan stadig ikke undvære Candice og dansk-top-musik. Det kan jeg ikke. Så hvis Handicap-festivalen er igen næste år, kom, vender du så tilbage? Så er jeg her. Det er 100% sikkert. Og så kan du komme tilbage igen og snakke med mig igen. Jeg er god for vi ses. Jakob, så er festivalen slut endnu en gang. Hvordan var oplevelsen af Randers Handicap Festival 2017? Jamen, det har været fantastisk. Det har været, at vi har haft vores sikkerkort Candice. Den virker hver gang en lille ring af guld, ikke? Så er vi Fifi Dong, og vi har haft Grand Prix-orkester med Lise Horvig og Gry og Søren Pop og Kirsten Sigård. Fantastiske orkester og det hele. Og så har vi haft vores brugerbands, Løbetandband og Klub 85. Og så har jeg også selv spillet lidt. Jeg tror, der har været et par tusind mennesker. Jeg må sige, det fungerer. Lars Pedersen, han har gjort det igen. Og den slags ildsjæl, det må vi bruge for rundt omkring i Danmark. Ved du hvad, den slags ildsjæl, de hænger altså ikke på træerne. Det gør de altså ikke, så man skal sgu passe på dem. Og bare den måde, han har kørt Handicapcenter Kronjylland, altså ude i Stavstrup, det er fantastisk. Og det er sådan en mand, det er uvurderligt. Det er år efter år efter år, han præsterer at lave det her. Jeg er dybt imponeret. Jeg bor til leje på Hawaii i restaurant. Den gyldne reje, min Mone vil så gerne eje en svang promenade på Hawaii. Og så synger vi, så vi bærer bare guderne om godt vejr. Wabadio, ja vi bærer bare guderne om godt vejr. Jeg holder ikke klar med ah, ah, og så oh, oh, yeah. Randers Arena direkte, there is no business like show, business like no business I know. Everything about it is appealing, everything the traffic will know. Nowhere can I get so happy feelings when I am stealing that extra show. Handicap Festival 2017, sådan Lars og Marianne.